Det er sjovt, når det er koncert, så er der ikke mange tips. Nej, du hører det. Fisk eller stykke lev. Jamen, er det Bo, der går foran? Ja, det er Bo, der går i spidsen. Det gør de nok selv, det gør de nok til at vide. Men selvfølgelig trafikken, den kan jo være lidt for langt. Tak for en god købmand. Det er godt med dig. Jeg ved godt, du gerne vil. Hej. Ja, jeg synes simpelthen, det er super. Skønt. Jeg tror, de vil brænde sig tag i dag. De er fri for at tage det. Det er derovre. Nå, hvor skal det brænde? Vi skal tage billedet sted til det hele op. Tag. Skal det pilles af? Tag. Jamen, jeg tror ikke, det skulle nye tag. Det er jo det, de er ved at lave. Ej, Ej, det tager lidt det er tid. så også i år. Han har da stået med sin blod til bens deroppe på taget, fordi han skulle have det gamle. Små varme arme. Der det kommer også lige indenfor. Jeg fryser mine små fingre. Jeg har været her Ja, i det snart kunne en jeg mærke. time. Ved du hvad, det er der. Han har lavet det vedløb.